I forhold til artiklen, som hedder "Skal man have en diagnose for at få hjælp?", har vi lavet den her video af de her to personer, som til forskel fra hinanden har fået hver deres hjælp igennem livet, og hvordan de hver især har haft deres udfordringer. Så, Frederikke, så er det dig. Hej, Dr. Vium. Hej. Hej Frederikke. Grunden til, at jeg har fået dig herind i dag, det er, fordi vi er simpelthen i gang med at lave en undersøgelse. Og vi ved jo, at du er en af dem, som har haft ADHD lige fra barndommen. Og så har vi en anden pige, som lige først har fået konstateret, at hun har ADHD. Så vi vil egentlig gerne høre om, hvordan du føler, at din barndom har været. Nu hvor du har fået hjælp igennem hele din barndom, fordi du blev konstateret som lille. Hvordan føler du det med, at du har fået det konstateret som lille, at det har hjulpet dig igennem din barndom? Det har været virkelig dejligt, at der er blevet taget rigtig meget hensyn til mig, og mine lærere og dem, jeg har haft igennem mine skoleår, har været rigtig opmærksom på, at jeg ligesom har fået de hjælpemidler og fået den hjælp, jeg har haft brug for at kunne gennemføre hele min skolegang. Hvordan tror du egentlig, det havde været, hvis du ikke havde fået konstateret ADHD som lille, men bare skulle leve et normalt barndomsliv med de her udfordringer, som du har haft? Jeg tror, at min barndom havde set meget anderledes ud, fordi at jeg som barn var meget udadreagerende, hvilket også var en af de ting, mine forældre reagerede på. Og jeg kan godt være bange for, at andre børn, da jeg var lille, havde taget afstand til mig, eller at der igennem min skolegang havde været rigtig mange misforståelser mellem mig og lærerne, fordi at de ligesom ikke havde vidst, at det havde været, fordi jeg havde brug for hjælp. Og i værste tilfælde også, at mit teenageliv havde set meget anderledes ud. Yes, det var alt, hvad jeg havde for dig i dag. Tak for de gode svar, og tak fordi du gad være med i vores undersøgelse. Tak. Ja, tak. Josefine, så er det dig. Hej Josefine. Vi er jo i gang med at lave den her undersøgelse, som du nok godt ved nu, hvor det var det, vi skrev til dig. Og selvfølgelig tak, fordi du kunne være her i dag. Jeg har lige haft en samtale med Frederikke. Hun har jo fået konstateret ADHD som barn. Og så vil vi egentlig også gerne snakke med en, som først har fået konstateret det nu som voksen. Ja. For at høre forskellene. Ja. Så jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål, hvis det er okay med dig. Det er bare helt i orden. Så har jeg nogle spørgsmål til dig, og det første spørgsmål, det er, hvordan du synes, din barndom har været, uden de her hjælpemidler, som du ved, at Frederikke hun har fået, og hvordan du synes, det har været. Ja, så som barn der var jeg meget sådan indadvendt, men stadig udadreagerende. Jeg havde ikke sådan super mange venner, og havde rigtig svært ved at danne relationer, fordi jeg ligesom Frederikke var meget udadreagerende. Mine forældre, de tog det så ikke super meget på vej, og tænkte mere, at jeg nok bare var sådan lidt et vildt barn. Og så var det først, da jeg blev 14-15 år gammel, at de ligesom godt kunne se, for jeg var meget udadreagerende i forhold til min sådan jævnaldrende, at de begyndte at opdage, at der måske var noget, og så blev jeg sat i kø til børnesygen. Ja, så kommer vi til andet spørgsmål. Hvordan tror du, din barndom den havde været, hvis du havde fået de her hjælpemidler igennem barndommen? Jeg tror, jeg havde haft nemmere ved at danne relationer til mine jævnaldrende, specielt i børnehave og sådan de små klasser i folkeskolen. Og så tror jeg havde været skånet for rigtig mange misforståelser blandt mine lærere, da jeg så er kommet op i udskolingen på gymnasiet. Fordi jeg havde den her meget udadreagerende adfærd. Da vi så endelig kom igennem til psyken, så fandt vi så ud af, at jeg havde ADHD, og det forklarede rigtig mange af mine vredesudbrud igennem folkeskolen.